Et godt liv for mig, det er, når man har tid til at være til stede. Det er, når man har tid til at gøre de ting, som man inderst inde ved, er de rigtige. Og tid, det er en meget fed ting, hvis man vil have et godt liv. Hvis man gerne vil holde fokus på sit mål, så er det vigtigt, at målen ikke bliver sådan noget kunstigt noget. Sådan noget, man bare lige skriver ned, eller går op til en eller anden coach og får at vide, nu skal du høre, du skal være mere af det, eller du skal efterfølge det her. Det vigtige er, at man tager målene ind i sit hjerte. Fordi hvis målene er inde i sit hjerte, hvis man for eksempel godt vil være mere sammen med sin familie, eller man godt vil være mere koncentreret på sit arbejde, så skal det være, fordi man erkender inde i sit hjerte, at det er det, der er brug for. For lige snart man erkender det for sig selv inde i sit hjerte, mister man ikke fokuset. Det jeg selv gør for at få min mål ind i hjertet, det er ligesom, at jeg først og fremmest forstår, hvorfor har jeg sat mig det her mål. Altså den forståelsen skal være 100% til stede. Det skal ikke være sådan noget, alle gør det her for tiden, så gør jeg også det. Når man bliver nødt til at forstå det helt inden sit hjerte, så forståelsen er det første step, og det næste, det er ligesom, at man sætter det i sammenhæng med noget andet. At man forstår, at hvis jeg gør det her med mit mål, så har det den effekt, den positive effekt på så og så mange andre ting. Og lige så snart man begynder allerede at komme ud i de overvejelser, de tanker og de forståelsesprocesser, eller erkendelsesprocesser, så kommer der helt automatisk ind i hjertet. Så kan du ikke længere bare sidde og regne det hele ud i hovedet. Min store passion, det er musik. Det er det. Det er det, der for, jeg er helt vild med musik, og jeg kan altså gå fra det hele, blød rive bossa nova til Black Sabbath på i løbet af 5 minutter, og jeg er 100% til stede, og jeg synes musik, det er det vigtigste overhovedet i menneskets liv. Men det er jo bare noget, jeg siger, fordi jeg er så vild med det. I det, man laver, der hvor man er, så skal man være 100% til stede. Hvis man ikke er det, så skal man lade være med at være. Man skal altid udvikle sig, det er derfor, vi er sat på jorden. Hvis vi bare vokser op og tænker, at jeg kan lige blive Springsteen, og jeg kører altid Audi, og jeg, eller BMW, og jeg er ejendomsmaler, og det er ligesom det. Hvis man ikke, altså man bliver nødt til, man skal hele tiden udvikle sig. Fordi hvis du ikke gør det, så ender du med, altså for hver eneste gang, du bliver ved med at gøre det samme. Altså hver eneste gang, man gør det samme, hvis man nu er en stor fabrik, og så siger man sådan, nu laver vi de her kondisko, det bliver en stor succes. Så bliver man ved med at lave de kondisko, det ved man jo fra erhvervslivet, så går det jo ikke, så går der jo 7 år, så de kondisko, dem er der ingen, der gider at have. Men man bliver nødt til at udvikle sig også, fordi at hvis man bliver ved med at lave det samme, så sker det, at for hver eneste gang, du laver den samme bevægelse, så lægger du også en sten, en mursten. Og i starten, så er det de mursten, som er fundamentet for de ting, du gør. Og de skal være der, men jo flere gange du laver det samme og det samme, og jo flere gange du siger, jeg er ikke racist, men jeg synes alligevel, hvis man kommer til Danmark, så skal man, eller du ved, der er alle mulige måder. Så jo flere gange du gør, så lægger du flere og flere mursten op, og til sidst så har du det, der hedder en mur foran dig. Og jeg ved det ikke, hvordan du selv har det, men når man vil besøge nogen, hvis der er en låge, så har man lyst til at gå derind, men hvis der er en mur, så tænker man, okay, jeg går bare videre, så finder vi et sted muren, hvor der er en låge, og det er måske hen hos nogle andre. Så hvis man bliver ved med at gøre det samme og ikke udvikler sig, så stagnerer man, og så bygger man sådan en masse ting op omkring sig, der forhindrer, at man får en udvidet bevidsthed.